man oplever verdensarven på Stevns, når man står fra toppen af klinten og kigger ud over klinten, når man går på stranden og ser på den, eller nede i Stevns Fortets gange. Det vigtigste for, at børn oplever Stevns Fortet og Stevns klint, det er, at de kommer. Det er, at de er her. At de får lov at være her. Får lov at arbejde med det selv og tage historien ind. Snak med dem, de er sammen med omkring det. Rør ved kalken og ved kridtet og ved stenene. Og kig ud over og stille spørgsmål. Se kanonerne. Så oplever man Stevns klint. Mit navn er Tove Damholdt. Jeg arbejder i Verdensarv Stevns i Sydkyst Danmark.